Jeg står her i haven og lige skal prøve at teste lidt lygter. Jeg har en LED-linse P7 i min hånd. Ganske almindelig lommelygte. Her hvor meget den kan lyse op. Jeg ved ikke om det er tydeligt. Den lyser ikke voldsomt meget. Den kan gøres lidt bredere. Ikke meget. Så har vi cykellygten, vi har fået på eBay til 260 kroner. Kan se hvad den kan. Der bliver lys i haven. Der er vist ingen tvivl om, at den... Der kan man godt se foran sig. Der er 2 indstillinger. Der er også en lidt svagere. Men den lyser stadigvæk pænt. Skal vi prøve at sammenligne den med den anden? Bum. Så blev det lyst.